Hvad var det, du? Nå jo, det kan reality show. Jeg er en hel masse ting, der skal i dag. Men først, nyhederne! Og velkommen til Kajs Nyheder. Ja, i dag blev en gummihat angrebet af en hvidhaj. Den skulle også være en tur. Men så kom hajen. Den spiste gummien. Og kæmpede! Og det, altså, det kunne hajen ikke lide. Og så, og husk at se den nye film. Kaj the Movie! Premiere den 30. oktober. Tak for jer. Velkommen tilbage til Kajs Nyheder. Og nu skal vi til Kajs Laboratorium. Velkommen til Kajs Laboratorium. Jeg ved godt, hvorfor I undrer jer at sidde af en kasse, men det er en teleporteringsmaskine. Jeg vil teleportere mig over til den sorte. Og 1, 2, 3, puff! Det virker! Det virker! Og farvel igen. Og det var alt for Kajs Reality Show. Hej hej.